Mine damer og herrer, nu kan vi simpelthen ikke holde det mere. Lige om lidt, så skal I se scenen i Eurovision Song Contest 2014. Og jeg vil forklare lidt undervejs, men kom med ned på scenen, det er nu det sker. Den består blandt andet af en kubus. Og den her kubus, den kan også være lukket, og når den er lukket, så kan vi projektere alt muligt grafik på den, såsom for eksempel det her. Udover kubusen, så har vi også det fantastiske lys. Lad os få et eksempel på det. Og udover det fantastiske lys, så har vi en kæmpe stor skærm, en LED-skærm bagved, den kan I se der.